Det er søndag formiddag den 14. november. Vi er taget til Angkor Wat, et kæmpe tempel her lidt nord for Siem Reap. Det er varmt som en bageovn. Her er nogle folk i gang med at bygge. Ja, så er vi jo kommet ud til vandet. Hvor simpelthen folk herude og kører. Det er utroligt, det pindeværk kan holde. Og her kan man også rigtig se træet, der er ved at fuldstændig at tage over. Ja, her er træerne ved at overtage det hele her. Op og se nogle udskæringer, som vandet risler henover. Der er 1500 meter op. Og Mogens på vej. Ja, vi mangler en lille kilometer endnu. Jeg laver en lille optagelse her. Vi er kommet op, hvor alle de her faldersymboler er graveret eller hugget ind i klippen for at give vandet frugtbarhed. Rigtig flot. Så har vi startet nedturen. Her har vi Mogens som vores chauffør. Ja, så er vi lige nået til Saigon. Ho Chi Minh City, der er lidt små regnvejr her. Så kan vi se, hvordan det ligger os. Jo. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal bruge henad, og det må vi se, vi kan finde ud af. Ja, det er lidt en udfordring at være elektriker her. Sådan en fabrik for handicappede i krigens tid. Man kan ikke helt lade være med at fotografere her, fordi det er simpelthen så flot. Og så utrolig mange forskellige ting. Det er jo så krukker og vaser og flere maleri. Hồ Chí Minh, you can call me Vietnam, Hồ Chí Minh, Vietnam, Hồ Chí Minh. Vi får lige sådan en elefantørefisk. Jeg laver lige sådan en forskole her med fisk og nudler og sager her. Det er sådan en... Sådan et er det ikke. Så er den lige rullet ind i sådan noget rispapir. Pakker fint sammen.
Så bliver den lige sådan, klar. Ja, klar til at blive spist. Ja, så er vi kommet ud og sejlet i en lille bitte robåd her, en 3-4 mennesker. Ned af, der er ingen bund i båden, men der er nogle brædder, man kan lige stå på. Så er der en susende rundt omkring os med motorbåd. Det går noget kvikkere. Her har vi så boet på breakfast natten mellem søndag og mandag. Det er en anderledes oplevelse end derhjemme. Vi er 6 udlændinge her. Et par hollændere og et par australier og så også. Som man kan høre, så er vi jo ude midt i floderne her med en båd i baggrunden. Ja, det er hyggeligt her. At banen væk. Ja, så er vi ved at forlade vores overnatningssted. Det er jo selvfølgelig med båd. Det er også grofatter her, der er bådfører. Så er vi til både med banantræ, bananpalmer og papaya og pomelo og ananas sager. Så skal vi ned ad floden nu her, ned til at møde de øvrige fra bussen, dem der har boet på hotel. Vậy ha. Der er lige den lokale smed her. Vi er ved at banke et eller andet sammen her, så det er noget god kraftig vinkeljern. Men went away for fighting. The girl let the wife working to make thick earning and take care of the children. The husband cannot worry about. Kan den ikke lide dig? And who else want to have a picture with it? Who else? No, that's put in the cage again. Who else? No? You answer? Vi er på et stop undervejs fra en by, der hedder Dalat til Natang, hvor vi lige har fået bussen til at holde et øjeblik, mens vi får lidt at drikke. Ja, det er den her bustur. Vi har lidt problemer her med at få bussen i gang, så alle mand går nu til at skubbe. Lige mens de gør det, så tager jeg lige et vue herudover. Så er der lige kommet på biler rundt, så nu skal der trækkes og det skubbes igen. I alt er det vel gået et kvarters tid på nuværende tidspunkt. Ja, der er nu gået det meste af en lille times tid. Der er kommet forstærkning frem. I kan se den mand i den hvide skjorte står og vinker. Så nu kommer der en ny bus til os. Oh my god, der var et eller andet der kørte sammen. Det var nok spejl mod spejl. Ja, pyt. Bare vi kommer med. Vi ser. Ja. Så er vi fremme.
Nå nej, det er sgu da ikke vores bus. Det er jo en bus, der er fyldt af mennesker. Det er slet ikke til os. Jeg tror ikke, vi skal med der. Vi bliver lidt endnu. Ja, så vil jeg sige, at vi lige har fået den besked, at der kommer en bus og henter os. Det er super lækkert. Det var bare 2 timer. Så jeg siger farvel og tak for denne gang, medmindre der sker noget meget spændende i anden side. Vi har lejet nogle cykler på vej til stranden her i Højand, som vi er kommet til i går morges. Der er ikke mere trafik, end vi tør at våge os ud i det på den lokale måde. Det er dejligt vejr, og det er nu den lørdag den 27. november må det være. Der er ikke så meget sne her, men det går jo en dag. Hej hej. Ja, her er vi lige ved stranden. Vi skal lige have handlet lidt ind her ved de lokale. This one is smiling. Yes. Yeah. But it's different shape. The shape they make different. Yes. Vi er ved den demilitariserede zone. Der har været en militærbase deroppe på toppen af en amerikansk base. Angrebspunkt. Så det er bombekraven, så er vi vegeteret en ny jungle. Så er vi oppe ved tunnelen. Hej! Han er født dernede. Boet af tempel 12. Så er vi nået til Hanoi. Det er stort set lige så besværligt her som i Ho Chi Minh City. Og et lille over, vi var jo skal have noget frokost, når vi sov her i formiddag, fordi vi har købt bus hele natten. I morgen tager vi til Halongbuk, der vil vi bestilt. Det koster en formue 4 millioner kroner, godt og ved 4,5 millioner for at komme derud i 3 dage. Det kan vi leve med. Vi er inde i nogle huler, som er med til verdensarven. Åbenbart. Der er helt andre mennesker her. Så er det meningen, vi skal ud af det hul derovre. Det er stadig første dag, og klokken den er 5:05. Jeg prøver lige at gå over til den anden side af solen, så den lidt ned. Jeg håber, den generer for mig. Det prøver. Så er det morgen i Halongbuk.
Ja, det kan man godt blive lidt stille af det her. Så er det bare fordi, at du mener. Jamen, det kan godt ske. De så bare her. Der bor simpelthen folk rundt her ved kanten her på flåder af gammel plastik dunke.